Hej sammen, og velkommen til. I dag så skal vi lave en Google Feud video, så det er meget mainstream. Men der er mange folk, der har gjort det, og så tænkte jeg også, at jeg ville, ikke? Så nu, okay, jeg tænker bare, hvis jeg ikke ved, hvad det her er, det, man får et spørgsmål, ikke? Og så skal man så gætte, hvad det næste er. For eksempel så har jeg lige skrevet fail society. Det er selvfølgelig ikke rigtigt, men så skal jeg bare alle mulige pisse, ikke? De alle sammen, de var så lige forkerte. Men jeg tænker, at I fleste af jer nok ved allerede, hvad det her er, ikke? Men jeg tænker, at jeg vil... Jeg slukker lige det her. Jeg tænker, at jeg vil lave en challenge ud af det på en eller anden måde, hvor at jeg får 10... at jeg får 10 runder, og så ser jeg mange point, jeg kan få. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at vi starter med questions. Everything tastes like... Altså, det vil sige, alting smager af... like... candy. Det var så ikke rigtigt. Taste like salt. Heller ikke rigtigt. Like sugar. Det var heller ikke rigtigt. Salty. Det var tæt på. Det var nærmest det jo. Ærligt. Nå, whatever. Og så, og sukker, eller og sukker, det var også bare sweet. Og sour, hvorfor tror jeg ikke så? Nå. Jeg ved sådan, vi har stadig 0 point for den her runde. Okay. Nu prøver vi people. I drank too much alcohol. Jeg tror det er. Og ja. I drank too much vodka. No. Beer. Nej, okay. I drank too much. What the fuck? I drank too much soda. Ja, boom. Easy. Okay. Er der nogle flere? Jeg tænker faktisk, at vi tager 5 runder, så videoen heller ikke bliver alt for lang. I drank too much cola. Rip. Coffee. Ja, det er rigtigt. I drank too much, and that's an issue. I drank too much, and I feel sick. I drank too much wine last night. Rip. Nå, vi fik cirka, vi tror vi fik 9.000 point på det der, vel. Så ja, nu går vi videre til 3. runde, og der tænker jeg, at vi har lige taget questions og people, nu tager vi names. Donna. Britt. Okay, jeg kender ikke nogen, der hedder Donna, så jeg siger bare... Petersen. May. What the... hvad fanden hedder man med Donna? Jeg ved det. Skål for den. Hehe. Okay, jeg havde bare Sykes, Hilton, Reed. Det værste var, at jeg tænkte på at sige Douglas. God. Nå, nu tager vi culture. Oh my god. Så skal vi bedre med den her, så er der. Ej, det er den ikke, hvad? Oh lord. He don't know. Fuck. Well done. Rip. Yeah. Holy night. Oh no. Nej, oh no. Oh my. Hvorfor sagde jeg ikke det? Jeg håber godt nok, der er noget, der hedder der. Fuck. Ved hvad dum jeg faktisk er? Jeg skal altid til de her faktisk 10. Fuck, jeg ved, man. Det er helt vanvittigt. Nå. Nu er vi nået til runde 5, altså sidste runde, og her vil jeg tror gerne, mit mål det er 25.000, vil jeg sige. Okay, vi tager questions. Is it bad to smoke?
What? Is it bad to drink? Is it bad to steal? Hvad fanden? Is it sleep with socks on? Ja, okay. Det må jeg nok sige. Ja. Holy shit, det var mærkeligt. Nå, men hvis I kunne lide den her video, må I meget gerne smide like og subscribe. Så vil jeg være rigtig glad. Men vi ses næste gang. Hej hej.